Det her er min mor og mig. Vi var her i bjergene hver sommer i mange år. Min mor, mig og min stedfar. Han misbrugte mig igennem min barndom og min ungdom. Min mor har altid sagt, at hun ikke vidste noget. Det forstår jeg ikke. Jeg har inviteret hende med herned igen, fordi jeg håber, at turen kan hjælpe os til at komme nærmere, hvad der skete dengang. Det er 20 år siden, vi sidst har været her.